Sebastian er verdenskendt for sin musik. Nu har han skrevet bogen Mesterlærer. En livsfortælling, der kaster et kritisk blik på vores samtid. Bogen handler om mit liv, men samtidig handler den også om det stykke kulturhistorie, som jeg har gennemlevet. Altså den udvikling af værdier, som har fundet sted, siden jeg blev født i 1943, hvor jeg kommer fra bondekulturen. Og er udpræget eksempel på det, jeg kalder det senmoderne væsen, på godt og ondt. Det vil sige, bogen kommer i meget højere til at handle om mig selv, men samtidig om den kultur. Udvikling, som har fundet sted. Og det var en fabelagtig positiv kulturudvikling. Det bliver vi nødt til at forstå. Og det er en kulturudvikling, hvor vi er druknet lige nu. Hvad mener du med, at vi er druknet? Et af de steder, hvor vi kan se krisen, det er, at for eksempel fantastisk kvinderne er kommet ud på arbejdsmarkedet, men der er nogle steder, hvor i gammel maskulin majoritetskultur er blevet en feminin majoritetskultur, for eksempel i folkeskolen, hvor 7 lærere ud af 10 er kvinder. Og når man oven i det tager, at de dominerende værdier er omsorgsværdier, så har vi skabt et gennemfeminiseret skolemiljø, som for eksempel ikke kan rumme pubertetsdrengen. Og det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er en kendsgerning, og alle er bekymrede over det. Men det er et eksempel på den krise, vi har. At vi har meget svært ved at udtrykke omsorg for udvikling, fordi omsorgen for, hvordan eleven har det, altid kommer først. Omsorg for udvikling, det har Peter Bastian et godt eksempel på. Som 42-årig valgte hans mor at forfølge en livslang drøm. Hun ville være professionel sangerinde. Og der har mor en god historie, der fortæller om vertikal undervisning. For min mor kom til sang og havde ikke øvet sig, og havde alle de grunde, man kan opdrive. Hun havde det af helvede til, fordi hun havde frygteligt travlt, og hun havde grebet min far på fersk gerning i utroskab. Hvilket forræderi. Så hun var selvfølgelig fortvivlet og forventer, at den rare dame klapper hende på kinden og giver hende en kop kamille til. Det ville vi gøre øjeblikkeligt. Men den rare dame er voldsomt interesseret i, at min mor udvikler sig, at min mor når sit mål. Så hun siger, fru Bastian, hvis de ikke kan tage dem sammen til at øve dem, så synes jeg virkelig, at vi skal opgive den farse og få en sangerinde ud af dem. Fordi snart en ældre kvinde toget er ved at være kørt, og jeg selv er jo en gammel dame. Jeg synes ikke, at jeg vil bruge disse mine sidste år på mennesker, der som de så åbenlyst ikke ser dem i stand til at gøre, hvad jeg beder dem om. En på snotten, ikke? Så strækker min mor tiggerhånden frem, offret. Hvad vil de have, skulle have gjort? Hun håber, hun kan blive bekræftet. Kan du se tiggerhånden, ikke? Nå, det er det, hun beder om. Det fik hun ikke. Hun siger, de kunne for eksempel have stået op en time tidligere. Eller 3 timer tidligere, eller sprunget natsøvn over. Det er der ingen, der er døde af. Spørgsmålet er, hvor meget vil de det her? Så det er en vertikal undervisning. Der sker det, at der er 2 strukturer i min mor, der bliver vagt til live af sådan en svada. Det ene er offret. Havde hun fuldt offret stemme? Det er en indret værdi. Offret, synd for mig. Så var hun lusket ud af døren som en tæsket hund. Så havde hun kunne ringe til alle sine minder. De ville have givet hende ret i alt sammen. Men der er en anden side af hende, som siger, hvor meget vil de det her? Og så tager hun en beslutning. Som er en rigtig beslutning. Og det er en beslutning, der lyder sådan her. Jeg gør, hvad der skal til for at gennemføre. Uafhængig af, hvordan jeg har det. Så fortæller hun en historie, hun er sammen med sine gamle studiekammerater, skolekammerater. De har 25 års jubilæum, og de råhygger hygger sig, og 5:45 skal hun gå. Stort gruppepres, men hun går hjem og øver sig, åbner klaveret og øver sig. Og her kommer så spørgsmålet. Ja, det er noget, hun gør, fordi hun har lyst til det. For svaret er, det er fuldkommen irrelevant. Hvis du aldrig har lyst til at øve, skal finde et andet fag. Men som lærer på konservatoriet, der underviser jeg i mesterlærer. Og mesterlæren går ud på, at du skal sikre dig, at den professionelle elev, en professionel musiker, har en meget, meget høj bundgrænse. Når du er dårligst, du har 40 i feber, du har det skidt, kæresten ud at danse med en eller anden rocksangerinde, eller hvad det nu kan være, så har du det virkelig, virkelig dårligt. Der befinder du dig humørmæssigt, mentalt på bundgrænsen, men der spiller du hamrende godt. Fordi der er et vist niveau, du aldrig går under. Men det, som så er tilfældet, er, at når det kommer til det almindelige liv, der kan bundgrænsen være lige så lav, som den overhovedet skal være. Og det hænger sammen med et begreb, som jeg er meget optaget af at få udryddet, og det er begrebet offerbevidsthed, hvor vi hører en mand og en kvinde snakke så ulækkert i et supermarked, at man kan regne ud, de må da vist være gift. Og lidt efter siger hun, hvor var du ubehagelig? Og så træder hun, og så siger han, jamen jeg er så deprimeret. Og så træder hun et skridt tilbage. Og så kan hun ikke sige en undskyld, fordi han har trukket offerkortet. Jeg er deprimeret. Når man er deprimeret, kan man ikke tage ansvar for sit liv. Og så kan man vælge sig infam over for den, som man påstår, man elsker, som man overhovedet vil. Så det er fuldkommen uacceptabelt i mit univers. Og der sikrer vi, at i forhold til vores børn, hvordan er et menneske, der fuldstændig flager med følelserne? Det betyder, at hvis du er i godt humør, så udtrykker du et sæt handlinger. Når du er i dårlig humør, så udtrykker du et andet sæt handlinger, der har meget med, hvordan du har det at gøre. Ikke? Når du er i godt humør, så er der et sæt handlinger, som handler om, hvad du skylder dine medmennesker, og når du er dårlig humør, så er det moralsystem, som styrer dine handlinger, meget centreret omkring dig selv. Det vil sige, at du er 2 forskellige personer, alt efter hvordan du har det. Ikke? Det lyder harmløst, ikke? Men det er definitionen på utroværdighed.
Og det er det, vores børn vokser op i. Det vigtigste i verden er, hvad humør mor har eller far har. Det er fuldstændig uacceptabelt. Det er uciviliseret, og det er ansvarsløst. Og det er sådan nogle ting, jeg simpelthen gør op med i min kultur. At der er ting, der er vigtigere end følelser. Der er ansvar for næsten, der er ansvar for vores børn, der er ansvar for omgivelserne. Og det er en af de ting, som er stort set fraværende i vores kultur. Ansvar er vertikal. Du bør, du skal. Ikke i stedet for, hvad du har lyst til. Der er masser af plads til, hvad du har lyst til. Men hvad du har lyst til, er ikke først prioritet. Det har taget 13,7 milliarder år at udvikle en intelligens, som den, du repræsenterer. Tror du virkelig, at formålet med det er, at det vigtigste er, hvordan du har det? Du kan læse meget mere om, hvordan Peter Bastian ser vores kultur i bogen Mesterlærer. Den udkom 26. maj 2011 på Gyldendal.